Det er, skal vi se. Så kommer vi til F. Freddy Fræk fra Faxe, fanget i fælder. Fem den flotte, friske, fiskefrikadeller. Og så kommer vi til G. Gåsen gav gæstebud for grisene til jul. Grisene fik gåsehud, da gåsen gav dem sule. Ad. Inde i Irlands bjerge, det er altså I, vi er kommet til. Inde i Irlands bjerge lever de irske dværge. De spiller harpe og drikker øl og sover om natten i et fingerbøl. Og så kommer der noget med jod, og det er julemanden, som er ude midt om sommeren. Og hvorfor må han er det? Det er vi forklaret her. Julemanden Julle hader sne og kulde. For at jage kulden væk, kører han til Julebæk med sin tante Tulle på en kagerulle. Ja, på en kagerulle. Så kommer vi til K. Her har vi det. K. Kan I se det? Ja. K. Kanonkongen Knold. Det er ligesom en kaj. Ja. Kanonkongen Knold, der var gal som en trold, købte kugler og krudt for en krone. Kom en mægtig portion i sin store kanon og skød hoved og hat af sin kone.